Virkeligheden er bare, men som professionel kunstner, der skal man jo være meget struktureret. Og nu bliver det banalt. Så hvis der er nogle mennesker, der ikke kan lide, at ja, det bliver banalt, så må de slukke. Så altså. Må vi lige spænde sikkerhedsselerne nu. Ja, gør klar til det store banale show. Nu bliver det banalt. Jeg har opfundet noget, som jeg kalder for what the fuck-faktoren i mine billeder. Okay, det kan jeg godt lide. ja. Det er jo det, man siger om aliens, ikke? Det er, at den eneste måde, de kan være på, det er fordi, de har lært at ophæve tyngdekraften. Vil du gerne støtte den jyske podcast? Det er helt gratis. Smid et like ned under videoen. Jeg synes stadigvæk, jeg sidder lavt i forhold til den mikrofon. Kan man se mit hoved? Mit ansigt? Ja, ja. Det kan man. Det kan jeg også sige til dig, at det ligner det samme. Nu har jeg jo set folk mange gange her. Ja, ja. Det ligner, som det plejer at ligne. Så nå, det skal nok okay. være godt. Det, ellers er det kommet til at ligne Hitler med den der form. Det er nødvendigt ikke noget at komme til. Prøv at høre. Du ved, så længe man ikke har overskægget, så, og det kommer aldrig tilbage, tror jeg. Måske gør det en dag. Ja. Men det er en af de der ting, der er sådan, det er bare udryddet for menneskeheden i en god periode, ja. Periode tid. Ja. Og have sådan det der lille fipskæg, eller ja. Hvad hedder det? Hvad hedder det der overhovedet? Hedder det noget? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hed det Charlie Chaplin før? Havde han det ikke også? Ja, hvem havde det egentlig først? Jeg tror, det var Chaplin, der havde det først. Var det ikke den? Jeg har ingen historiekontekst her. Vi snakker bare lort lige. Ja. Jeg har ingen idé om det. Nej, men det er også kun for at lyde, som om jeg vidste, hvad jeg snakker om. Det er et interessant spørgsmål at prøve at undersøge, om det var Charlie Chaplin, eller om det var Hitler først. Fordi hvis det var Charlie Chaplin først, så er det sådan lidt et skud i foden, ikke? Jo, det må man sige. Det er jo poetisk på en måde. Ja. Sådan, men Danny Heinrich, velkommen til. Kunstmaler. Og udover at du er kunstmaler, så er du bare et interessant menneske. Jeg har jo sådan fulgt lidt med på sidelinjen i nogle af de projekter, du har lavet. Og specielt herop til vores samtale i dag, ja. Så har jeg været inde og kigge på meget af din kunst. Og jeg elsker faktisk, vil jeg sige, hele den her surrealistiske verden, du får skabt med din kunst. Så hvad med, vi starter med surrealisme? Ja. Hvorfor surrealisme? Det er fordi, det der tænder mig, det er det, der interesserer. Da jeg var barn, jeg var jo altid interesseret i kunst og tegneserier. Det var nok min første kærlighed. Mm-hmm. Og så kiggede jeg på malerier, og jeg tænkte altid, kæft, hvor er det kedeligt. Og hvorfor er det så kedeligt? Hvordan kan jeg? Det bliver jo aldrig grebet af. Ligesom om, måske jeg vidste, at jeg skulle blive maler på et tidspunkt. Ubevidst, det ved jeg ikke. Mm-hmm. Men jeg tænkte, det giver mig ikke noget. Det er mærkeligt. Det var nogle gammeldags billeder. Det er totalt uinteressant. Jeg tænker på sådan oliemalerier, portrætmalerier. Ja, og bare nogle landskaber, og nogle tunge guldrammer, og nogle scenerier fra landet måske, mm-hmm. eller en hestevogn. Eller, mm-hmm. Det er bare kedeligt. For et barn også især, selvfølgelig. Men da jeg så opdagede surrealismen, så begyndte det at blive interessant, fordi fantasien, det var jo nok det første, ikke? Altså, mm-hmm. fantasien kommer i spil, mm-hmm. og man, man nedbryder nogle regler. Måske er det det, der er interessant også. Mm-hmm. Og den der leg, ja, det er lidt legende. Den der frie leg, hvor du kan gøre, hvad du vil. Altså, der er ikke nogen, der er ikke noget, der er forkert. Mm-hmm. Okay, så må jeg spørge om noget så, i forhold til det? Fordi betyder det så, at et rigtig godt surrealistisk maleri, bliver det bedømt på, hvor godt personen har leget sig? Altså, hvad er den højere mening så med kunsten i surrealisme? Ja. Det er, spørger du mig, for man kan jo også gå tilbage historisk og undersøge surrealismen. Og det er så klart, videre, jeg spørger dig. Og du spørger mig, så vil jeg sige, meningen er, at der er ingen mening. Mm-hmm. Forstået på den måde, at meningen kan være dybere end den tænkte mening. Mm-hmm. Altså, den kan ligesom surrealismen, ikke? Altså det går, det er den hinsides, altså beyond, ikke? Realismen, ikke? Så mm-hmm. det er en virkelighed, der ligger bag ved virkeligheden eller over virkeligheden, eller hvor man måske integrerer, det er nu måske mere det, den lidt halve dysfunktionelle virkelighed, hvert menneske lever i, mm-hmm. og så integrerer det med noget, der giver mere mening, men som er måske
vanskelig at sætte ord på, fordi den måde, altså som surrealist, der du afstår fra at bruge, jeg gør, og sikkert også mange andre, jeg afstår fra at bruge intellektet og den såkaldte fornuft. Mm-hmm. Det som også filosofer, vi har været så optaget af, og som man har været så optaget af i så lang tid igennem alle de her universiteter osv., ja. Det her med alle de projekter, vi kan lave, der er fornuftsdrevne, eller logosdrevne, eller hvad ja, vi skal ja, sige. Ja, ja, ja. Om det er hård videnskab, eller det er et forsøg på at forstå, hvad går der igen i mennesket, ikke? Ja, ja, ja. Ud over vores kultur osv. osv. Ja. Hvorfor er det så vigtigt at undersøge det, der er ufornuftigt? Jamen, er det det som filosof? Er det det, man... Altså, er det... Altså, det kommer, der er jo selvfølgelig forskellige forgreninger af filosofi. Ja, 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 ja. Men jeg vil sige, den centrale tese i filosofien, det er jo den her kærligheden til visdommen. Og, ja. Og den, ja. Jo længere du går tilbage, så adskiller man ikke visdom og viden lige på samme måde. Når jeg tænker på sådan noget som surrealisme, hvordan jeg har været inspireret af forskellige former for jamen både malerier, men også film, der har sådan surrealistiske elementer, så er det jo fordi, det tager røven på en. Ja. Altså det virkelig ændrer på ens opfattelse af, hvad der er muligt. Ja. Og det tror jeg tit er rigtig vigtigt for os mennesker, fordi ja. Vi kan være ufattelig fanget i ja. At tro, at livet er på en bestemt måde. Jeg er den her. Mit ja. Liv skal være sådan her. Jeg kan aldrig få det der. Jeg kan kun få det her. Ja. Og det, som surrealisten kan være med til, det er, han kan tage os, eller hun kan tage os, og tage os ud af den opfattelse, ja. Og sige, men det kunne være fuldstændig anderledes, ja, ja, ja. På en eller anden måde. Ja, ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Og uden at pege på hvad, synes jeg er vigtigt, mm-hmm. uden at pege på en løsning. Mm-hmm. Men jeg har i mine billeder forsøger, jeg har opfundet noget, som jeg tror jeg i hvert fald, jeg kalder for what the fuck-faktoren i mine billeder. Okay, det kan jeg godt lide. ja, ja. For jeg kan godt lide det der, men man tænker, okay, hvad? Men jeg vil ikke sige hvad. Altså, altså hvor man siger, okay, so what? Og jeg vil så ikke komme med en forklaring på det. Mm. Også fordi, det kan jeg jo ikke. Mm. Altså, jeg har, det er sådan lidt dobbelt, ikke? For jeg har ingen forklaring, og så samtidig har jeg jo en anelse eller en fornemmelse, men, ja. det ligger bare på et andet niveau. Det er ligesom, når man ikke kan, altså når man siger, at, jamen, hvis du ikke kan huske et navn, men du har det lige på tungen. Mm. Så det vil sige, hvad betyder det egentlig? Det betyder, at du er ikke bevidst om det lige nu, men du er heller, altså det er heller ikke helt væk. Det er et eller andet sted. Det eksisterer på en mere subtil form. Ja, lige præcis. Lige præcis. Og det er jo faktisk også lidt det, som man kan snakke om. Altså, kunsten i filosofien handler jo netop om det der med, du erfarer en masse ting, men du forstår måske ikke helt, hvad du har erfaret. Mm. Eller du finder ud af, alt efter hvordan du fortolker din ja. Erfaring. Ja. Så har du lært vist forskellige ting, eller du kommer ud med nogle forskellige konklusioner. Og det måske nogle gange handler om, det er ligesom at se, hvor mange perspektiver kan jeg få på en situation eller en sag. Og først når du har alle perspektiverne, og du har undersøgt dem, og du har ledet dem, og du har haft den her refleksionsproces, først der kommer det måske til syne, hvad det er, der rent faktisk ja, ja. Ja. Er det rigtige, eller ja. Hvad du opfatter ja. Som det rigtige. Ja. Og det, der jo så er så smukt, det er, hvis man har tænkt rigtig meget over noget, og så finder man ud af, at der er nogle andre, der alligevel også har tænkt meget over det, og så har de faktisk fået en anden mening ud af det, ikke? Ja, ja, ja. Mm. Ja, ja, det sker jo tit. Mm-hmm. Jeg beskæftiger mig jo meget med at ophæve tyngdekraften. Det kan jeg godt lide at gøre i mine billeder. Ja. Jeg kan godt få ting til at svæve, og det er ikke noget, jeg har opfundet jo. Nej. Men jeg kan godt lide ideen om at ophæve tyngdekraften. Ja, der er et eller andet tiltalende ved det. Ja. Og en anden interessant ting ved det forresten, det er ikke det, jeg vil sige, men skal lige, kan jeg huske, hvad jeg vil sige, det var det der med tyngdekraften. Åh ja, en indskudt bemærkning omkring det er, at nogle mennesker, jeg blev overrasket første gang, jeg oplevede det, mm. når de fortæller mig, de oplever det ikke som noget, der svæver. Mm. Det gør jeg. Mm. De oplever det som noget, der falder, fordi ting kan jo ikke svæve. Mm.
Og det synes jeg er så interessant, og så bliver et maleri jo ligesom den der, hvad hedder den, Rorschach-testen, den der blækklat, hvad er den hedder? Den der blækklat, hvor man skal, som du... Rorschach. Er det den her? Ja, tak. Rorschach? Ja. Hvor den, det er jo bare et abstrakt billede. Mm-hmm. Men så får du jo det frem i din underbevidsthed, ved at sige, jeg synes, det ligner et eller andet. Ikke? Så når nogen de kigger på, jeg har fået et eller andet til at svæve i et billede, og de siger, jamen, den er på vej ned. Og det bliver jeg meget overrasket over første gang. Men deres udsyn, deres synspunkt, det er jo lige så... reelt som mit. Jeg ser det som noget, der svæver. Nogle gange ser det som noget, der er sådan lidt på vej op. Mm-hmm. Det kan også være stillestående, men, men det bevæger sig jo ikke. Det er jo et billede. Så det er meget... så det, der er interessant ved sådan et billede, det er, at det fører tilbage, det peger tilbage på menneskets syn på mange ting, måske. Ja, på den måde, så hviler det jo faktisk noget med en selv, når man skal fortolke noget. Ja. Hvordan fortolker du det? Hvorfor fortolker du det lige netop sådan der? Ja, ikke også? Mm. Og når man synes, at ting kan jo ikke svæve, så derfor må det jo være på vej ned. Mm-hmm. Det der er enormt interessant at forsøge at forstå, hvorfor tænker man på den måde, og hvad handler det om, og hvordan oplever man livet med sådan et udsyn? Jeg ved det ikke. Men jo... I forhold til at opdage noget, som andre nogle gange har gjort. Jeg har aldrig sådan helt været klar over, ikke sådan helt, hvorfor jeg godt kan lide det der med at ophæve tyngdekraften. Det er fordi, du er en alien. Udover det, ja. Som jo er temmelig åbenlyst. Ja, præcis. Så... Okay, han fik os. Okay, beam me up. Det er jo det, man siger om aliens, ikke? Det er, at den eneste måde, de kan være på, det er, fordi de har lært at ophæve tyngdekraften. Er det rigtigt? Ja. Det har jeg ikke hørt. Det er jo det. Okay, så der er hele den her tese om, at vi har det her amerikanske militær, som har over en ret lang periode siden 2005, er der blevet udgivet de her film af UFO'er eller UAP'er. Og ja. Det, der jo sådan er interessant ved dem, det er, at de virker til at ignorere de her fysiske love. Og specielt den lov, som de virker til at ignorere ret meget, det er tyngdekraften. Oh ja. Og derfor så er der jo sådan en idé om, at du ved, det aliensne har på os, det er, at de har forstået, at hvordan man bryder med tyngdekraften, ikke er, altså ergo obsessionen af at få den til at forsvinde. Ja. Så på den måde, så er det jo interessant, at du har den her lyst til at bryde med tyngdekraften, ikke? Ja. Og surrealismen. Og på en eller anden sjov måde, så er der jo noget i den surrealisme, som faktisk også, går lige op for mig, mens jeg sidder og siger det, at der faktisk også er det der prævidenskabelige. Det der med, at når du tør tænke ud af boksen, du tør at bryde med reglerne, du tør opløse reglerne, så er det nogle gange, du også finder ud af, at jamen, de regler, du havde, de var faktisk egentlig ikke ret gode. De love, du troede, du havde forstået, eller den teori, du havde, eller whatever, den faktisk ikke var rigtig. Så på den måde, så spiller surrealismen jo også en rolle til sådan at være tankeprokærende, ikke? Det synes jeg i høj grad. Altså, man ryster posen, ikke? Det er en måde at ryste posen på, uden at vide, hvor man ender henne. Der skal være en eller anden åbenhed. Mm-hmm. Hvornår ved du så, at du er færdig? Altså, hvis vi skal sammenligne viden, altså ligesom det, du snakker om før, altså at vide noget sådan videnskabeligt, og så at erkende noget, som er måske på et højere eller dybere plan, end det, man normalt kalder at vide noget. Så ved jeg det ikke på den måde, for jeg kan ikke... Det er en følelse. Det er en følelsesbaseret beslutning. Fordi man kan ikke vide det.
Mm. Jeg kan ikke vide det. Mm. Og på samme måde som, altså der er selvfølgelig nogle tekniske, sådan male tekniske ting, og så der er sådan nogle, jeg tager stilling til, men dybest set er det en, i mangel af bedre ord, en følelsesting, mm-hmm. en følelsessag. Mm-hmm. Ligesom når jeg får idéerne. Nu, den måde, jeg maler på, det tager utrolig lang tid. Det er virkelig, og det er sådan den gamle malemetode, helt tilbage til Leonardo og sådan noget. Det, mm-hmm. det er den måde at arbejde på. Men, hvad er den metode? Kan du ikke lige forklare det til folk? Ja, hvordan er sådan en, hvordan gør du? Ja, jamen det hedder det lagvise maleri, og altså for det første begynder man jo at tegne alting. Man studerer, altså du har modeller. Så når jeg skal male et kirsebær, så går jeg ned i brugsen og køber en pakke kirsebær og studerer dem om lyset og hvordan ser de ud og tegner dem. Så det er altid efter virkeligheden. Mm-hmm. Og når så tegningen er lavet, ligesom Michelangelo dengang, han lavede det Sixtinske Kapel, så havde han, de havde jo tegningerne, og så overførte de tegningen på loftet dengang. Mm-hmm. Og det på samme måde på et lærred eller på en træplade, når du maler, så overfører du den færdige tegning, og på det tidspunkt er der gået utrolig lang tid allerede, men så har du ligesom det på plads. Mm-hmm. Så begynder du at male motivet op, og så kommer der en undermaling. Mm-hmm. Og når man ser på nogle af de gamle Da Vinci-malerier, eller nogle af de andre, de står sådan brune. Det kan man nogle gange godt se. Så er det, fordi det ikke er færdigt. Det er aldrig blevet færdigmalet. Der er aldrig kommet farver på, men det er selve undermalingen, hvor man maler det monokromt i brune. Monokrom betyder? Bare én farve. Mm. Så ligesom et sort-hvidt foto. Ja. Altså formen, al formen er der, men der er endnu ingen farver på. Mm. Og så man bygger det hele op, så man adskiller form og farve. Mm. Og når så formen er på plads, så begynder man at lægge mange lag transparente farver, mm-hmm. og så er der tørretid imellem, fordi oliemaling, det tager lang tid at tørre, mm-hmm. og så kommer der et nyt lag og transparent, og nogle gange semitransparent, og til sidst sådan mere dækkende, højlysende og sådan nogle ting. Det er den gamle, det er den klassiske malemetode. Mm-hmm. Der er meget, det er sådan meget arbejde, og der er meget tænkning undervejs. Men inden det, når i undfangelsen af idéerne... Det lyder vildt. Ja, men det, og det er også vildt, og sjovt og dejligt, og det er det mest spændende faktisk for mig. Det er, når jeg får idéen, så laver jeg jo nogle bitte små tegninger meget hurtigt, hvis jeg fornemmer, at der er et eller andet. Jeg har utrolig mange idéer. Jeg får idéer hele tiden, og jeg kommer aldrig i bund med alle de. Jeg har så mange stakke liggende idéer og mm-hmm. idéskitser. Men i den fase, der tænker jeg faktisk ikke. Det er sådan... Jeg tager ikke stilling til det på en intellektuel måde. Jeg diskriminerer ikke med mit intellekt. Mm. Det må jeg ikke, og det har jeg øvet mig i mange år, og det er blevet ret god til. Så er der andre øjeblikke, hvor jeg burde tænke lidt mere klart og bedre, hvor det ikke lykkes mig, hvor det var meget praktisk nogle gange. Mm-hmm. Og nogle gange, jeg tænker alt for meget, ligesom andre jordboere. Mm-hmm. Mm-hmm. Præcis. Eller ligesom jordboerne. Præcis. Godt ordvalg. Så vi kan også overtænke. Mm-hmm. Men i selve undfangelsesprocessen der, ikke? Mm-hmm. Der kommer idéerne mere som billeder. Mm-hmm. Og der har jeg ikke noget filter. Der er ikke noget nej der. Hvor kommer ens tanker fra, tror du? Jeg aner det ikke. Har du... Okay, så noget af det, jeg synes, der er rigtig interessant at gøre, det er, jo flere kunstnere, jeg har mødt i mit liv, og det er lige meget, om det er musik, eller det er film, eller det er malerier, der er noget med, at dem, der er
meget produktive, de virker til at hidkalde deres kreativitet. Det er ikke noget, som du siger, det er ikke intellektet. Mm. Dermed, det er ikke noget, du tænker dig frem til. Mm. Det er noget, der kommer til. Ja, det kommer. Ja. Og jeg har haft den her snak med mange, og der er nogen, de er ude i den der, ja, der er en eller anden gud derude, og de sender tanker ned til mig. Der er også nogen, der beskriver det som en, med lidt andre ord, en download, de får. Mm. De får en download af et billede. Et download, så står det klart for dem, at ideen kommer i en fuld form. Lidt ligesom hvis man har haft en drøm, og hvor man ser noget i en drøm, og når man så ser det i drømmen, så er man i stand til at ligesom manifestere det i virkeligheden. Ja. Hvordan oplever du så det? Fordi du siger også det her med, at du diskriminerer, ikke? Mm. Du åbner dig op, ikke? Mm. Hvordan er den dans, og hvad danser du med? Hvor er det de her de ting kommer fra? Det er et mysterium. Jeg har ingen forklaring på det. Jeg har ingen ideologi omkring det. Nogle gange kommer det virkelig som et færdigt download, kan man godt sige. Mm-hmm. Det kan ske på en måde, at det sker det altid, men sådan mere eller mindre færdigt. Det er ikke præcis. Altid det er helt færdigt. Nogle gange er det. De fleste gange er det faktisk ikke helt færdigt. Det er sjældent, at det kommer sådan dumpende helt ned. Mm. Men at så skulle begynde at gå ind og tolke på det, så sige, det kommer fra det ene sted eller fra det andet sted, det gider jeg ikke, fordi jeg ikke ved, hvad jeg taler om. Og en af de mest frustrerende ting for mig, det er, at der er ingen, der ved noget. Mm-hmm. Jeg ved heller ikke noget. Nej. Og det er virkelig irriterende. Men jeg vil nødig komme til at påstå et eller andet, uden, som jeg ikke ved noget om. Det er klart. Men det er også sjovt at spekulere over sådan nogle ting, ikke? Det er enormt sjovt. Og hvor tankerne kommer fra, altså... Jeg troede først, du mente det på en anden måde. Der er nogen, der mener, at hjernen er årsagen til... tanker, ikke? Ja, sure. Og nogen mener, at der er sådan en sproglig ting, fordi nogle gange siger man hjerne, når man mener sind eller bevidsthed. Mm-hmm. Men der er også nogle mennesker, der mener, det er det samme, ikke? Og andre mennesker, de mener, det er to forskellige ting. Præcis. Og ingen ved noget, heller ikke dem, der tror, de ved noget. Nej, det er specielt dem, der faktisk nogle gange er allermest vildt, ikke? Altså folk, der sådan tror, at neurovidenskaben forstår, hvordan at tanker opstår, eller hvorfor vi går fra kvantificerbare elektromagnetiske indtryk i hjernen til at kunne fremkalde billeder, som vi erfarer som et fænomen. Det er sådan lidt, held og lykke med at forklare det med neuroscience. Held og lykke med at forklare det med matematik. Ja. Det er ikke, der er ikke ret meget kvalitativt i matematikken på den måde. Sagt på en helt anden måde. Der er masser af det, vi erfarer hele tiden, som der ikke er nogen videnskab, der kan forklare på nuværende tidspunkt. Ja. Og jeg synes et eller andet sted, at det der med at tage sin egen kreativitet seriøst, fordi det er lidt det, der ligger i det for mig. Jeg tror heller ikke, at jeg kan forklare, hvorfor at nu får jeg lyst til at lave den her melodi, hvis jeg sidder derhjemme med et klaver og laver et, lad os sige, jeg sidder og hyggeproducerer et beat derhjemme, for eksempel. Ikke? Når jeg så gør det, så sidder jeg jo heller ikke med en præforståelse af, nej, det er her, vi skal hen. Nej. Men det kan være, der kommer en melodi til mig. Det kan være, der kommer en rytme til mig. Ja. Og det er så det, der så jeg bygger ovenpå. Ja. Men hvis du spørger mig sådan helt seriøst, hvor kommer det fra? Ja. Jeg erfarer det som om, at det bliver sendt til mig. Ja. Sådan der. Ja. Ja. Det er ikke noget, jeg sådan intellektualiserer mig frem til. Nej. Og jo flere folk, jeg som sagt kender, der har noget med kunst at gøre, jo mere, hvis de er ærlige omkring det, så er det jo sådan, det de ser som mig, kunstneren mig, det er det, der kommer efter downloaden. Ja, ja. Først kommer der en download, som ingen ved, hvor kommer fra. Ja. Den kommer bare til en. Ja. Og så er det så, hvad du gør med den download. Det er sådan, det er. Hvad spiller du? Jeg spiller ikke rigtigt. Nej, men du... Nej. Jeg er typen, der sådan downloadet FL Studio, som er sådan et musikproduceringsprogram, så ikke du kan lave beats i. Det har sådan i teorien 3-4.000 instrumenter, når du får grundpakken indbygget i sig. Og så kan du bare bygge din egen lille whatever op, hvad genre du har lyst til at lave op i det, det er bare svært at få til at lyde godt på samme måde, som hvis du rent faktisk har en guitar, eller rent faktisk har et klaver, for der er bare noget autentisk i den lyd, små fejl og så videre, at hvis du simulerer det, så får du aldrig den samme. Nej. Så jeg vil aldrig nogensinde påstå, at jeg er musiker på den måde, men jeg er sådan en hobby person med det, og for mig har det bare været en leg,
Altså lidt ligesom når du beskriver det at male, sådan har jeg det også, når jeg laver et beat, at det bliver sgu ikke godt. Det ender sjældent med at blive godt, men det er en fed proces at være i, og det er fedt at få de der følelser i sådan, wow, den her lyd her, den er sgu spændende, og så tænker man lige på det, og så altså det er sådan en dans, det er en bevægelse at producere noget. Ja. Og det er den der, det der med, især hvis jeg føler, at jeg sidder fast i mit eget liv, hvis jeg har en dårlig dag, eller nu har jeg haft nogle næveskader, der gør, så har jeg haft pisse ondt nogle dage, så har jeg bare nogle gange brug for at komme ud af mit eget hoved. Jeg har brug for at glemme, at jeg er Christian. Jeg har brug for at glemme den tilstand, jeg er i, eller hvor jeg er henne i mit liv. Så kan det være mega befriende at sætte sig ned, og så bare producere et eller andet, og så kan der gå 2 timer med det og sådan noget. Ikke? Jo. Men du spiller så på et tastatur? Ja, jeg har et keyboard. Jeg der er så plukket i computeren, som så jeg så kan... Så kan du jo... Nej, jeg har venner, der kan finde ud af at spille på instrumenter, og hvis der er noget, de har lært mig, så er det, at jeg ikke fatter en bjælle af, hvad jeg laver. Men det er jo det, der er sjovt ved det, det er, at jeg har lavet ufattelig mange beats, som der er ingen reel musikteori bag. Men det kan endda lyde meget fedt alligevel, fordi at jeg bare har lært at trykke på knapper. Altså jeg er jo sådan, jeg er virkelig autodidakt inden for det der, at jeg har virkelig ikke fået noget træning. Altså nogen, der har sat sig ned og vist mig. Derfor kan man jo godt være... Men det jeg gør, det er, at jeg lytter jo bare. Lyder det godt? Det var en eller anden, der sagde hvilken guitarist sagde det, om Mark Knopfler. En eller anden meget dygtig guitarist, han sagde om Mark Knopfler. Han aner ikke, hvad han gør, but it comes out all right. Mm. Det skal man ikke underkende. Jeg kender mange også, der er selvlærte på den måde. Og det er også det, der er så skønt ved musik, det er, at variationen i det er så ekstrem. Det er ligesom med at male, ikke? At du kan bruge hele dit liv på det. Du kun lige explore en my af det. Man bliver aldrig færdig. Jeg føler hele tiden, at jeg først lige er begyndt. Det er det. Det Og det er jo faktisk også igen en af grundene til, hvorfor man skal gøre det. Noget af det smukkeste ved musik og generelt set med kunst, det er, du gør det ikke for, hvor du ender. Du gør det ikke for at opnå et mål. Du gør det, fordi det er selve interaktionen, jeg gør det, der er meningsfuld. Det er, du ved, sådan er det, når man synger også. Ja. Det er også sådan, at det er jo ikke for at gøre sangen færdig. Nej. Det er jo for at føle sangen, mens man synger den. Ja. Altså, og så vil jeg tilføje... selvfølgelig, i processen er det... Jo, det er rigtigt. Men som, når man så bliver professionel kunstner... så er resultatet, altså så har man også, men altså så er det jo meget væsentligt også, fordi det bliver meget praktisk alting. Så, du skal leve af det jo. Man skal leve af det, og man skal... så på den måde er det også med i det. Men selve, altså den der... det der du beskriver der, den der leg, den er mest... den oplever allermest i når idéerne, når det er dem, jeg leger med. Mm-hmm. Og så det meste af tiden, det er bare et arbejde, faktisk. Mm-hmm. Sådan oplever jeg det. Mm-hmm. Det er et arbejde, der er mange mennesker, tror, at kunstnere, det er sådan nogle ustrukturerede mennesker, der drikker rødvin hele tiden og har hængerøv, eller jeg ved ikke. Mm-hmm. Og virkeligheden er bare, altså der er der nok nogen, der er sådan, ikke? Mm-hmm. Også har været sådan, men som professionel kunstner, der skal man jo være meget struktureret. Mm-hmm. For eksempel inspiration, ikke? Mm-hmm. Men jeg har også set mange knække nakken på det der. Jeg har set mange være ekstremt passionerede for eksempel at spille sit instrument eller være en del af et band. Og det øjeblik, de begyndte at kunne tjene penge på det, der knækkede filmen, fordi lige pludselig skulle du præstere noget, og du skulle ikke, det var ikke længere passiondrevet på samme måde. Og det har du sikkert også set folk, der har knækket halsen på at skulle gøre det til en virksomhed eller til et arbejde. Altså, der dukker ikke lige umiddelbart nogen op, men jeg ved det, jeg kender det fra mig selv, altså, at det er svært. Jeg tror, det er et punkt, man skal komme over, altså, og så nogen lykkes det måske ikke for, men det er et afgørende punkt. Ja, det er det selvfølgelig.
For hvis ikke man kan komme over det punkt og implementere en høj arbejdsmoral og disciplin, struktur, hvilket virkelig ikke ligger til mig. Det er ikke i min natur. Det har jeg ikke fået med mig. Nej. Men jeg kæmper hårdt for at implementere det mere og mere i mit liv. Mm-hmm. Det er nødvendigt. Det er nødvendigt. Ja. Men det er også det, der er farligt ved det. Ikke? Det er, at den der interaktion, der er i at få gode idéer, ja, den kræver nogle gange, at du ikke er stresset. Den kræver nogle gange, at du sådan er i en form for sense state, eller du og hvis ikke en sense state, så skal du i hvert fald være et sted, hvor du kan gå ind og ud af dig selv, hvis man kan sige det sådan. Ja, ikke? Det er rigtigt, ja. Og egoet skal dissolve. Ja, ja, ja. Og det er bare en ego-praksis at være på arbejde. Ja, det gør du, fordi der er et helt aftjent formål med at overleve. Et helt aftjent formål med at have en plads i eksistensen. Ja, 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 ja. Og det er det, der kan, tror jeg, for nogen blive et problem. At hoppe fra det ene state of mind til det andet state of mind. Det er rigtigt. Det er rigtigt, ja. Og jeg kunne også forestille mig, at når du nyder allermest at være kunstner, så vil jeg tro, at der tænker du meget lidt på økonomien i det, og du tænker meget lidt på dag-til-dags delen af det, ikke? Ja, helt sikkert. Mm. Sådan er det. Men jeg tror, jeg tror, det handler vel nok om at få integreret de to dele, for hvis man oplever det som to verdener, altså som kontrast, ikke også, at kunstneren, det er det der frie og legende, og det andet, det er sådan noget. Og det er det jo også, det er jo rigtigt nok, det er jo ikke, fordi det ikke er rigtigt. Mm. Det er to forskellige mindset at leve i, agere i. Men jeg tror, eller et spørgsmål kunne være, er det ikke i integrationen af de to ting, at man bliver måske en hel kunstner, der kan gå fremad, fordi man kan ikke undvære. Mm. Man kan ikke undvære det. Der er i hvert fald noget. Det jeg ikke kan lade være med at tænke, det der med, der er jo ting, der motiverer en til at stoppe og gøre det, man skal gøre. Ja. Og det er lidt ligesom, hvis du gerne vil være rigtig god til at løbe, eller rigtig god til at cykle. Ja, så du bliver også god, hvis du bare gør det, når du har lyst. Men du bliver ikke rigtig god, før du gør det, når du også ikke har lyst. Ja, det er det. Og så er det spørgsmål, hvorfor gør du det, når du ikke har lyst? Mm. Og der er nogle mennesker, de har selvfølgelig en eller anden surrealistisk form for disciplin i deres liv, som næsten ikke engang giver mening at have. Altså en disciplin, som om man er i en, du ved, skal flygte for sit liv, men i virkeligheden har man et dejligt fast liv, ikke? Så man har den her meget bestemte form for disciplin. Ja. Hvis man er i stand til at få den disciplin, så er det klart, så producerer man mere, og man i sidste ende er man også mere, hvad kan man sige, det er lidt lige meget, hvordan du har det den dag. Ja, fordi du får det gjort. Lige nøjagtigt. Det. Og det er jo en styrke. Disciplin er en styrke, det er der ikke nogen tvivl om. Ja. Jeg ser det bare som værende ikke essensen af, hvor kunsten kommer fra, personligt. Det er ikke essensen. Nej. Det er det ikke. Det er et mål for at få det hele til at køre rundt, det og for at få det til at virke. Ja, men jeg har lyst til at omfavne og integrere den lidt, på en lidt venligere måde, end jeg synes, du gør lige nu, fordi den er stadigvæk sådan lidt, det er fjenden lidt, ikke? Eller den er sådan lidt, den står lidt i modsætning, hvis jeg forstår dig ret. Det er måske, fordi jeg er bare sådan en hedonist af natur, eller sådan noget, så hvad er det nu lige, det er? En hedonist, det er en person, som prøver at, altså, helt simpelt sagt, så det er en person, der prøver at lykkemaksimere og smerte minimere i alt, hvad de gør. Og de folk har, jo mere hedonist du er, jo sværere har du som regel ved disciplin. De to ting hænger som regel sammen. Og så kan man sige, så der er nogle hedonister, de er, det er dem, som man også kan kalde, der er meget af det, der hedder nytteetikken og utilitarismen, der ligger så op af den der idé om, at det er svært at blive enige om, hvad lykke er. Det er svært at blive enige om, hvad det gode er. Ja. Men vi er ret enige om, at en brændende kogeplade, den er dårlig lige meget, hvad personlighedstræk du har, hvad du godt kan lide. Ja. Så smerte er som regel nemmere at blive enige om, at det er smerte. Ja, ja. Men det gode, det kan opstå af alt muligt forskelligt. Ja, ikke? Der er sådan en eller anden form for grotesk måde at beskrive hedonister på, det er, at hvis de kunne vælge at leve et liv uden nedture, hvor de bare sad i en stol, indkup, og så havde de jo en eller anden syringe
proppet ind i hovedet, der lige kunne ramme på de rigtige neuroner, så du kunne føle konstant lykke 24-7, så vil de hellere sidde i den stol og bare være sådan, lykke, ikke? End at de rent faktisk har lyst til at gå ud og slå sig på livet, og op og tage op- og nedturen af rutsjebanen og så videre. Det er sådan en form for kritik også af dem, ikke? At der er noget, der er noget, ja, det er ikke et rigtigt menneskeliv at være hedonist på den måde. Nej, nej, okay. Men det er jo fordi dybest set, alle jo, altså det er jo målet for alle mennesker dybest set, og nogle de tror, de kommer derhen ved at løbe en maraton, ikke? Og ved at have et meget aktivt liv, og andre de tror, at de kommer derhen ved at blive i sofaen. Mm. Har du taget sådan en personlighedstest nogensinde? Ja, det har jeg, men det er også sådan, altså jeg tror sgu, jeg har så mange personligheder gennem ind i mig, at jeg vil kunne tage 3 forskellige på en dag. Altså, Okay, fordi det minder om, og apropos det der med struktur og sådan noget, hvor jeg har opdaget for ikke så mange år siden forskellige personlighedstype tests, som jeg synes er meget interessant. Der er den der Myers-Briggs, og så er der også Enneagrammet, som jeg synes er den mest spændende af dem, jeg har op, at de få, jeg kender lidt til. I forhold til det der med struktur, hvor den type, som jeg så åbenbart er, der kan man så se, man kan se ens dårlige sider, og så kan man se, hvordan man optimerer den der type, hvor jeg kunne indse, ikke fordi jeg tror nok, jeg havde, det var ikke fordi jeg var sådan totalt blank inden, men altså, men i hvert fald, har det også hjulpet mig til at forstå, at hvor vigtigt det er for den type, som jeg nu er, som er en styrke i forhold til alt det kunstneriske og sådan noget, men der, jeg skal arbejde hårdt for at implementere struktur og disciplin og sådan noget. Og bare det at indse, hvor vigtigt det er, er jo noget, måske. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg også. Det er bare, jeg synes altid, at jeg har mødt ufattelig få meget disciplinerede og strukturerede kunstnere. Meget få. Ja, ja. Dem, der så også er det, de har som regel også et ekstremt output en eller anden måde. Så det kan være en fordel, men essensen for mig af at være en dygtig kunstner, det er en, der virkelig kan mærke og igen den der hidkaldelse af idéer. Det der med at kunne virkelig være fritænkende omkring noget, og kunne bryde med mønstrene, have lyst til at bryde med mønstrene. Nå, så lad os prøve at snakke om noget, der sådan måske ligger sig op af det her kunst og hele elementet her. Hvad er meningen egentlig med dit liv, sådan som du ser det udefra? Fordi jeg synes, du er interessant som surrealist. Hvordan opfatter du så spørgsmålet om meningen med livet? Okay. Wow. Altså, det bliver jo kun nogle gæt. Ja, selvfølgelig. Nej, men altså, ellers så, hvis du nailer den her, så er det en succes for os alle. Ja, nu skal I høre alle sammen, hvad meningen er. Ja. Med tilværelsen. Jamen, det er bare det at sige det, ikke? Ja. Det er jo sådan noget på en eller anden måde. Men alligevel, vi alle sammen får lov til at indsamle noget erfaring, og får lov til at smage på livet, og hvem ved, om der er nogen derude, der kan bruge dine indsigter? Altså, hvor sådan skal man starte henne? Jeg synes, det er et stort spørgsmål, Christian. Det er det også. Det er derfor, du får... Jeg kan godt lide det der med nogle gange at stille de helt store, fordi det virkelig stiller den, der får spørgsmålet op til sådan, hvad vej tager dit den? Hvad er din association? Jeg kan også spørge lidt mere ind til, hvornår du føler mening i dit liv. Nej, men det er okay. Jeg tager udfordringen op. Godt. Der er ingen lover bare. Du kan sige, meningen det er at køre igennem McDrive 2 gange om dagen og... Det er meget tæt på, faktisk. Okay. Det er meget tæt på, hvad meningen med mit liv lige nu. Okay. I forhold til kaffe, i hvert fald. Mm-hmm. Man skal jo ikke frygte at være banal. Og det gør vi så ikke nu. Jeg mener, mening er mening, det er sgu også et mærkeligt ord, men en af de vigtige ting, hvis man kan filtrere de ting fra hinanden, det ved jeg da egentlig ikke, om man kan, det hænger måske sammen, men at udvikle sig på den måde, at
Og nu bliver det banalt. Så hvis det, der er nogle mennesker, der ikke kan lide, at ja, det bliver banalt, så må de slukke. Altså. Så må vi lige spænde sikkerhedsselerne nu. Ja, nu bliver det banalt. Til det store banale show. Nu bliver det banalt. Det er at vokse i visdom og kærlighed som menneske. Det synes jeg ikke lyder ret banalt. For at være helt ærlig. det må være det. Hvis man skal lave en overskrift, men samtidig så synes jeg også det bliver altså og hvordan gør man så det, ikke? Og hænger det ikke sammen med vores vej, hvad vi gør, hvordan vi vælger at leve vores liv, vores arbejdsliv, vores familie, det hele, altså er det ikke? Er det ikke sådan? Jo, de er totalt infiltreret ind i hinanden, de her ting her. Ja, er det ikke også? Det er meget, meget svært også at tage det ene ud af det andet. Ja. Og det er også sådan, hvad vil man gerne være for uden? Det er fandme også et svært spørgsmål at svare på, ikke? Fordi nogle gange, så kan man godt tro, at man har fundet den hellige gral. Siger, det her, det gør mig lykkelig. Men så finder man ud af, at alt smerten omkring den ting, hvis det ikke var der, så havde lykken heller ikke været der, da du opnåede det, ikke? Så på den måde, så er det sådan lidt at sidde og sige, ja, kærlighed og visdom, jeg er enig med dig, det bliver banalt på et eller andet plan. Jo, jo. Ikke mindre tror jeg, det er sandt, men det ændrer bare ikke på, at det er en meget bred beskrivelse til alle de her unikke rejser, som alle mennesker jo et eller andet sted er på, så det er klart, det er klart i hvert fald for mig, at hvis du lever et liv, hvor du ikke vil anerkende kærlighedsfunktion, og hvor meget den styrer den virkelighed, vi er i, eller du ikke vil anerkende, at der er visdom at hente i de erfaringer og de nederlag og de dårlige oplevelser, du har haft. Det er det øjeblik, at filmen knækker for mig, right? Så bliver det ikke så banalt mere, fordi jeg ved ikke, om du kender de typer, der sådan bare har set sig sur på livet. Vi kan også kalde dem nihilisterne. Der er ikke noget meget mere sørgeligt, end at bruge sådan en eftermiddag sammen med sådan en rigtig nihilist. Altså sådan en, der virkelig ikke, altså virkelig har tabt sutten i forhold til, at modet er væk. De ønsker ikke at gribe livet mere. Alle de dårlige fortællinger, det er mere sådan en ramse, de har. De siger højt, så skete det, og da han forlod mig, og du ved, og sådan et, for filan, alle kommer til at have nogle nedture igennem deres liv, men det er det faktum, at de vælger at fokusere på de negative aspekter, og ikke kan mærke deres egen, på en eller anden måde, deres egen krise i det, og så dyrker de det som om, at det er virkeligheden. Virkeligheden er meningsløs. Der er ikke nogen større mening med noget af det, jeg gør. Jeg skal dø en dag alligevel. Det kan være lige meget, om jeg behandler mig selv dårligt, eller jeg ikke lige får skrevet, jeg elsker dig til mor og far, eller hvad det er. Det kan være, og det er bare ikke lige meget. De ting kommer til at have en stor forskel, hvis du integrerer de ting i dit liv. Jo. Og det er... Nihilisterne, dem kan vi ikke lide. Nej, det er bare farligt at være nihilist, ikke? Det bliver et sørgeligt liv lige pludselig. Ja, men og vi har alle sammen, tror jeg nok, en indre nihilist. Altså, jeg tror, jeg kæmper tit kampe med min indre nihilist. Også mig. Det er jo ikke, fordi jeg ikke kender de følelser. Nej. Til dagligt, vil jeg da sige, kæmper jeg med min indre nihilist. Jeg er enig med dig i, at man skal ikke lade den vinde. Altså, det kan den jo tilsyneladende godt gøre. Man kan godt møde nogen, som du beskriver, ikke? Ja, det er uha. Det er det, og det er jo nærmest, altså det er jo, altså for mig, der er der ikke særlig stor forskel på det, og så have en eller anden meget sådan fysisk sygdom. Fordi det er virkelig noget, hvor at din livskvalitet, på samme måde som hvis du brækker benet, og aldrig kommer til at gå godt igen, eller et eller andet, så er det jo en nedsætning af livskvalitet permanent, hvis du har det mindset. Nu sagde du, at du ikke så nyheder. Du læser ikke nyheder mere, du har taget afstand fra det. Hvad er bevæggrundene for det? Der er flere. Altså, på et tidspunkt for det første, jeg kan ikke tåle det, jeg er for sart. Der er mange mennesker, der er, og de ser det alligevel. Det er krig, og det er sådan noget, du tænker på, når du siger, du er for sart? Ja, det er jo... Ja, og samtidig er det heller ikke sandt, når jeg siger det, fordi det men hvilket er ikke sandt? Altså, når jeg siger, jeg er for sart... Altså, er det rigtigt? Måske er det rigtigt, måske er det ikke helt rigtigt, men det er også et valg. Altså, jeg har ikke lyst til at få det ind. Der er mange ting at sige om det. Altså, for det første gik det op for mig, at der ikke er nogen nyheder. Det er en falsk vare.
betegnelse. Det er ikke nyheder. Der er ikke noget nyt i det. Det eneste nye, vi har haft, det er faktisk den der, hvad hedder det, coronapandemien. Mm-hmm. Det var der noget nyt. Mm-hmm. Det var jeg ikke rigtig prøvet før, vel? Mm-hmm. Mm-hmm. Det var der en nyhed. Men det er de samme ting. Det er bare, principperne er de samme, ikke også? Mm-hmm. Og nu medierne, nyhederne, de fokuserer jo på de dårlige ting. Mm-hmm. Synes du, det er forkert, at vi kalder dem nyheder så? Altså, nu kaldte du dem lige medier. Ja. Er det bedre, at vi bare kalder, lad os sige, TV2, DR1, de store aviser, er det bedre, at vi kalder dem medier, i stedet for at kalde dem nyheder? Fordi de i virkeligheden, som du siger, det er gentagelser. Altså, det kan godt være, at krigen har rykket sig fra det her land til det her land, men det er den samme fortælling, det er de samme bevæggrunde for, hvorfor at krigen eksisterer. Ja. Det er de samme grupperede situationer, verden befinder sig i, osv. Ja. Det kan godt være, at man skulle kalde det noget andet end nyheder, eller man skulle måske... En demoraliseringskampagne. Ja, nu... Det er tæt på, ja, ikke? Det er den er god. Ja. Det synes jeg, at vi skal foreslå. Ja. Ja. Det tror jeg, de bliver lidt trætte af, hvis vi... Det er jo ikke alt, der er det. Det er det vel ikke. Nu er det jo længe siden, jeg har set det, så det ved jeg ikke, om de efterhånden også har nogle positive ting med. Problemet med nyhederne er, at de tilsyneladende, altså det er jo ikke en bevidst løgn, det er jo ikke, de siger jo ikke til folk, at nu skal I høre, hvordan virkeligheden ser ud. Men det er sådan, det bliver opfattet. Vi opfatter det som om... At det her det er et billede på, hvordan verden den ser ud. Mm-hmm. Og det er det jo bare overhovedet, ikke? Mm. Hvordan er det ikke, det tænker du? Jamen, man tager kun den lille dysfunktionelle, den mest dysfunktionelle del af virkeligheden, og breder den ud over hele sendefladen. Hvorfor tror du, man gør det så? Altså, der er jo selvfølgelig økonomien i det, fordi frygt er jo interessant. Altså, de fleste bliver frygtsælger, ikke også? Det er sådan, klart. Ja, ja. Og så kan man så gå ind, så kan man sige, hvorfor det? Hvorfor sælger frygt? Hvorfor er vi, det er jo også et spørgsmål, hvorfor er vi mere optaget af det? Jeg har hørt et rigtig godt argument om, hvorfor. Okay. Altså, og jeg tror også, at det er ikke mange podcast siden, jeg tror, jeg sad og sagde det her sidst, at vi mennesker, vi er jo tunet til at være i en lille gruppe. Ja. Og det er klart, at historisk set, så har der været langt mellem de her grupper og mennesker. Ja. Og det har ikke været godt at være alene for, lad os sige, bare for eksempel 20.000 år siden, hvis vi var, in fact, hunter and gatherers, eller vi var jægere. Ja. Så hvis du først blev udstillet fra gruppen, så kunne det lige så, altså det er nærmest en dødsdom. Ja. Det vil sige, det der med at være opmærksom på, nu er der noget, der går galt, det sociale hierarki, at der er simpelthen en overlevelsesmekanisme at have mere fokus på de negative ting, end at have det det samme som, at du træder oven på et eller andet, der gør, at du igen brækker foden. Nu, så får du gips på, du får endda fri fra arbejde nok, du får måske endda penge i en måned. For 10.000 år siden, så døde du ind i junglen, ikke? Eller så døde du ude på prærien. Du kom ikke med hjem fra den rejse ud og hente den der bisonokse, eller hvad det var. Så der er noget element af, at det var en dødsdom, at når dårlige ting skete, og når gode ting skete, så var det bare nice. Ja, ja. Og derfor så er det vigtigere at have fokus på de negative ting. Ja, ja. Evolutionært vil det være et argument for det. Hvorfor vi er tunet til at holde øje med de negative ting. Ja, det er godt bud, altså det er det. Det er heller ikke noget, jeg finder på, jo. Nej, det er rimelig overbevist om, at det her det er sådan evolutionære psykologer, de er ret overbevist om, at det her det er. Det kunne det godt være. Jeg har hørt det før også, den der, og det lyder da plausibelt. Mm-hmm. Det gør det. Men det ændrer bare ikke på problemet, det så har i forhold til medier, og hvordan medier opfører sig, at det giver de sig til mange folk at fokusere på meget af det negative. Ja, altså, så fastholder det, så trækker man jo tilbage til den tid i evolutionen, hvor altså, hvis ellers det er rigtigt, at det er sådan, det hænger sammen, og så kan man, hvis man så spoler frem i tiden, og forestiller sig, hvordan menneskeheden udvikler sig, så vil man blive måske mindre og mindre optaget af det negative, fordi man bliver mindre og mindre frygtsom, fordi livet bliver mere og mere velfungerende og sikkert. Og hvor det er sådan lidt, og den her gruppe smed mig, den her gruppe af folk, den her arbejdsplads fyrede mig. Ja. Der er en arbejdsplads lige herovre. Ja, ja, ja. Agtigt. Ja, ja, eller hvis man mister et ben, så får man sat et nyt på, bare sådan, altså et biologisk
ben, ikke? Det glæder vi os til. Ja, ja. Det bliver eller, gode tider. Eller, ja, det ved jeg ikke. Hvem ved? Måske det bliver mega fedt at have sådan en, du ved, I don't know, cyborg-krop. Bare hovedet, der det er tilbage. Også, det kan også være måske interessant. Ja, hvorfor ikke? Ja. Hvem ved, det kommer nok... Det er også sådan lidt, kommer det til at ske? Jeg tror ikke, DNA tillader sådan noget der til sådan rigtigt at ske. Altså fordi, at det der med, at hver gang en celle har reproduceret sig selv, så bliver telomeren i bunden af DNA'et, den bliver kortere. Og jo kortere en telomere bliver, det halen på DNA-strengen. Aha. Jo kortere den bliver, jo sværere har den ved at reproducere sig selv effektivt. Det er også derfor, at kræft okay. bliver mere og mere hyppigt, jo ældre du bliver, fordi et kræft kan være DNA'et, der ikke reproducerer sig selv effektivt længere. Okay. Så der er sådan nogle... Der er sådan en indbygget, du ved, dødsklods i vores DNA, som gør, at du bliver nok bare aldrig 600 år gammel. Det er sådan kun for Moses og de der boys der i fortiden, der du fik lov til at blive det. Ja, ja, ja. Det er ikke også, tror jeg, desværre. Men, lad os se. Jeg er sikker på det. Der er bare, altså problemet er, at der er meget DNA, der skal fikses ind i kroppen lige pludselig. Det er jo ikke ret store, de der DNA-strenge. Altså, jeg har altid oplevet det som en fejl, at mennesket ikke bliver ældre. Jeg forundrer sig over det hele tiden. Mm. Jeg synes, det er mærkeligt. Jeg tænkte, der er sket et eller andet, der er gået galt et eller andet sted. Det er ikke rigtigt, det her. Nej. Det, sådan bør det ikke være. Det er også en rigtig alien notion, hvis du har hørt om Anunnakierne før, fordi det er jo hele ideen om, at det var, der kom de her... Det er sådan en helt anden skabelsesmyte, der findes sted i Ancient Sumeria. Ja. Ja, har du hørt om det? Ja. Helt lavpraktisk. Så det, de gjorde, det var, at de sagde, okay, vi genmodificerer lige de her chimpanser sørger vi for, at de ikke kan blive ældre end 120 år gamle, fordi så finder de aldrig ud af, hvem de er. Og hvis de aldrig finder ud af, hvem de er, så kan vi ved med at styre dem, eller så kommer de aldrig til at overtage. Okay, det med alderen, det har jeg ikke hørt. Men okay, nej, interessant. Det er en del af det, så vidt jeg ved. Nå, okay. Ja. Nu skal jeg da være med at sidde og lyde som om, at jeg ved alt om det. Ja. Jeg er jo bare ligesom alle mulige andre, der synes, sådan ting her er spændende. Ja, det siger du. Ja, det er det. Det er det. Ja, hvis vi så bare sidder og griner sådan drakonisk, altså. Og de finder aldrig ud af. De finder aldrig nej, ud af. Nej. I wish. Jeg tror desværre, at livet nok skal blive kort nok på en eller anden måde. Det har jeg på fornemmelsen. Ja, det, der er meget, der tyder på det. Ja, desværre. Ja. Men altså, hvis der kommer nogen og vil, du ved, lave os om til en cyborg, så vi kan leve... meget ældre, det vil der være ikke. Altså det vil der ikke have noget mod. Eller på andre måder. Det altså man der sker altså ser man tilbage i tiden også hvad der er sket sådan medicinsk. Mm-hmm. Så er det jo også utroligt hvad man kan nu og samtidig er det også primitivt. Mm-hmm. Altså for eksempel kirurgien, synes jeg er utroligt imponerende. Mm-hmm. Virkelig imponerende hvad de kan. Og så samtidig så er det også primitivt. Mm-hmm. En primitiv måde at reparere noget på. Jeg ved ikke, hvordan man ellers skulle gøre. Jeg ved ikke, hvad jeg sammenligner med, siden jeg siger primitiv. Men det virker bare sådan lidt clumsy stadigvæk. Ja. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, de der forskellige... hvad hedder det overhovedet? Der er nogle dyr, der kan sådan heale hele lemmer, ikke? Der kan heale en arm og heale ben og sådan noget. Når vi så kun kan heale sådan, du ved, et sår. Ja. Det var da fedt, hvis man sådan kunne rive armen af, og så vokser der en ny arm ud. Men det virker. Måske, jamen, okay, men vi har princippet i os egentlig. Mm. Altså, jeg ved, at nogle af de her dyr, der har de her evner til at heale store dele af deres krop tilbage, det er de dyr, vi prøver at tage DNA'et fra, og så prøver vi at forstå, hvordan det her DNA opfører sig. Jeg er ikke inde i den her videnskab, men jeg ved, det er noget af det der sådan er det nyeste frontier i forhold til sådan noget. Det er netop at kigge på de dyr, der har det DNA, hvor man kan heale meget større dele. Og hvis man så kunne på en eller anden måde anvende det i en form af CRISPR-teknologi eller et eller andet, men det er jo sindssygt langt væk. Og CRISPR-teknologi, hvis folk ved, det er det der klippe-klister-værktøj, vi har til DNA-strengen. Okay. Det er også det, vi bruger, når vi laver sådan noget. Som, der er meget biologi-celleforskning, som leger med CRISPR-teknologi. Spændende. Ja. Men det er jo sådan noget, men det er igen, det er meget sci-fi, fordi det er spekulativt, men det betyder ikke, at vi ikke... Jeg føler, vi er på the right track i forhold til sådan, hvis vi skal heale gennem DNA'et på en eller anden måde. Spændende. Nå, okay. Så ender du med at få en eller anden reptilhjerne også, fordi at det der DNA, der du får ind fra den der komodo-drag, eller hvad det er for en dyr, der kan heale deres lemmer. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er sådan et eller andet fireben eller sådan noget, der kan gøre det. Ja, det er selvfølgelig lidt et skud. Så ender du med at få en fireben-hjerne eller sådan noget samtidig. Det ved jeg ikke. Det er en dårlig hypotese. Jeg ved aldrig. Så får du bare lyst til at ligge ude i solen hele dagen og sådan noget, du ved. Ja, du får lov til at blive 600, men de sidste 500 år af dit liv, der opfører du dig som et fireben. Så det er sådan lidt, du ved. Så det, ved, det er sådan en måde, du bliver straffet på. Det er surrealistisk. Det er det. Jeg ser for mig nu en krokodille med Dalí overskæg. Ja, og det kan også noget.
Ja. Det kan være, at det er sådan, alle ser ud om 300 år. Så kigger de på os som sådan en, ligesom vi ser på chimpansen, ikke? Sådan, og underudviklede væsener, der sidder derovre. Men tilbage til nyhederne, er der andre grunde til, hvorfor du ikke ser nyheder? Nu sagde du det der med, at det er fake eller agtigt før. Sådan, hvordan er det, du forholder dig til, ellers til det? Ja, ikke fake, altså, men jeg synes, det er en forkert varebetegnelse. Fordi det, er det så ikke også fake? Jo, altså det er en fake label. Problemet er bare at putte det label på, fordi Trump han brugte det så meget, så ville folk ikke bruge det. Ja. Men alligevel så er der måske et eller andet sandt i at sige, at nyheder... Det er en forkert label. Ja. Indholdet er jo desværre sandt. Mm. Med alt det, den lidelse, man de rapporterer jo. Og der er også en anden grund, men det er også bare et gæt. Og det er, hvis, som nogen mener, virkeligheden er et spejl af vores bevidsthed hænger sammen med virkeligheden, så er det ikke uvæsentligt, hvad man giver sin energi og hvad man fokuserer på, og hvad man forventer, og hvordan man... hvis man vender sig til, at virkeligheden er... den ene disaster, hvad hedder det på dansk, efter det andet? Katastrofe. Hvis nu der er en eller anden sammenhæng mellem, hvordan man ser på virkeligheden, og hvordan virkeligheden opfører sig, så er det jo ikke lige meget. Hmm. Nej. Hvad man giver sin opmærksomhed. Nej. Jeg er meget enig. Ja. Jeg er meget, meget enig. Ja, ja, ja. Det er også sådan, jeg opfatter det selv. I know. og når man tænker på de der, nu er jeg jo slet ikke, heller ikke ekspert i det. Hvad hedder det der, hvor de laver de der forsøg, hvor jeg har i grunden aldrig opdaget, når de siger, er det kvantefysik, eller hvad de der forsøg, de laver, hvor man siger, at når man iagttager noget, så påvirker man det iagttaget. Mm-hmm. Men jeg har aldrig helt forstået, hvordan man kan vide i forhold til, når man ikke iagttager det, fordi man er jo nødt til at sammenligne, ikke? For når man så ikke iagttager det, hvordan kan man så vide, hvad der sker, når man ikke iagttager det? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg vil ønske, at jeg kunne svare ordentligt på det. Ja. Fordi det er noget i den stil der, at de først kan se, der er en forskel, når vi prøver at se det og erfare det. Ja. Men så må man jo have en erfaring med, hvordan det er, når man ikke jagter det, og hvilket jo... Hvordan det... Ja, det kan jeg ikke lade sig gøre, jo. Det er jo fuldstændig... Altså, det kan jo ikke lade sig gøre. Hvordan kan du så erfare noget, du ikke har erfaret? Ja, jeg forstår, hvad du mener. Ja. Jeg tror meget på det her med, at virkeligheden er det, vi bilder os ind, den er på et eller andet plan. Altså de ting, der er muligt. Altså jeg synes, vores drømme er i hvert fald et eksempel på det, ikke? Og det er der i hvert fald en del af virkeligheden. Og det kan godt være, at vi så siger, jamen, det er jo bare en drøm. Men drømme viser os netop, at reglerne kan brydes, og vi kan have farten brudt. Og jeg tror også, at det faktum, at du kan stå i to identiske situationer, men alt efter, hvordan du reagerer, så får du to meget forskellige outcomes, også af en nedvandet version af det samme som en indsigt, du kan få af at have en drøm. Netop at, hvordan du vælger at interagere med andre mennesker, altså det, du sender ud, det er som regel det, du får tilbage. Og det er meget på sådan et energiniveau, på et vibrational level. Det er i hvert fald en af de ting, der har været. Når folk spørger mig, hvad er den vigtigste ting, du har lært gennem dit liv, så var det sådan, jeg tror, den første store del af mit liv, der havde jeg rigtig meget negativ energi. Jeg var blevet sådan mobbet, som da jeg var barn og sådan noget. Så jeg havde simpelthen så meget negativ energi. Jeg havde simpelthen altid følelsen af, at nu kommer den her person ikke til at kunne lide mig. Nu bliver jeg bagtalt her. Nu sker det her, og så videre, og så videre. Og på grund af de ting, så mødte jeg verden med den her, den her tilstand af en blanding af frygt og hævngærighed og frustration og sådan noget. Ja. Og det gjorde så også bare, at de mennesker, der så mig sådan første gang, eller de mennesker, der mødte mig på den måde, de lynhurtigt gav mig det tilbage. De beviste over for mig, at det er nemlig rigtigt, Christian. Du er ham der skal have den her oplevelse. Men det er fordi, jeg har sat mig selv i den situation. Det øjeblik, at jeg har lært at forstå, at det er, hvad jeg sender ud, der kommer tilbage til mig, så ændrede mit liv sig sådan radikalt. Ja. Altså, du ved, jeg fik radikalt nye andre relationer. Ja. Jeg fik meget mere succes med de ting, jeg gjorde generelt set. Og jeg fik også en anden form for forståelse af, at
hele den her optagethed af, at jeg er okay, at jeg er god nok, den er bare usund. Altså, fokusere på at gøre noget godt for andre, og så skal egoet, det skal bare pakkes ned og have lov til at være så langt væk som overhovedet muligt. Fordi egoet, det kan stå i vejen for så mange ting. Altså, du ved, når man bliver for eksempel hævngærig, så er det jo bare, fordi ens ego er for stort. Det er der røv lige meget, om der er nogen, der synes, man er en spasser eller ej. Altså, det kan der ikke. Det er da lige meget, hvis du vælger at lade være med at feed den energi, så fylder det ingenting. Men det øjeblik, at det bliver sådan en, altså, ligesom en tyngdekraft, ikke? Så at når du først skaber en masse, hvis den er stor nok, så tiltrækker den også alting. Egoets tyngdekraft. Egoets tyngdekraft, det er faktisk det, vi snakker om. Det er det, vi snakker om. Ja. Og det, på en eller anden måde, så er det jo også en fin full circle på vores samtale her. Synes du ikke det? Jo. At vi starter ud med aliens, tyngdekraften, at vi er aliens, og vi har lært nu, at faktisk er det bare egoets tyngdekraft. Det er egoets tyngdekraft. Ja, den skal nedsættes. Ja. Så fordi så er der mulighed for at få alt andet ind, alle indtryk ind. Ja, ja. Er der ellers en afsluttende bemærkning til din kunst og til livet generelt, du vil komme med her i vores samtale i dag? Altså, vi kommer med fred grundlæggende, vil jeg sige. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Det der er den bedste afslutning, vi har haft indtil videre. Det er rigtig godt lige. Tak fordi du vil komme, Danny Heinrich. Selv tak, Christian. Det har været mega hyggeligt at snakke med dig, og jeg tænker, at du kommer igen på et tidspunkt, fordi det vil jeg meget gerne. Vi har kun lige scrapet the surface i dag. Ja, det har vi. You ain't seen nothing yet. Tak. Nice. Tak. Jeg siger tak. Kunne du lide den samtale, du lige har lyttet til? Jamen, der er en helt gratis og nem måde at hjælpe os på. Det er simpelthen ved at smide et like, ved at abonnere eller smide en kommentar på, hvad du godt kunne lide ved den her episode.